Hylke på gammel dansk, der betyder det et hul i jorden. Men det skal man nu ikke tage for bogstaveligt, mener i hvert fald beboerne i landsbyen Hylke. Det er tid til at komme hist og pist. Hylke i den sydlige del af Skanderborg Kommune. En vigtig del af byens liv er fællesgryden. Den vender vi tilbage til senere. Først skal vi nemlig til et lille stykke Japan i Østjylland, for i Hylke ligger et af de få danske opdræt af den japanske hunderace Shiban. Den er lidt den samme. Den er ligesom en kat. Den kan godt lide at udfordre mennesker, og det kan vi godt lide ved racen. Den gør ikke bare hele tiden, som du siger, men der er hele tiden udfordringer i her, den her race. Og så er den jo også, som man nok kan se, meget, meget sød. Altså, det er ikke sådan en, du ser på hver gadehjørn. Den er noget specielt, ikke? Den er, folk de stopper op, når de ser den, ikke? Flere de kalder den, når man kommer gående. Hvor kommer de ræveunger fra, ikke? Hundene har halvanden tynd land at boldre sig på. Opdrættet er kun på hobbyplan, men niveauet er højt. En hund herfra blev for nylig kåret som verdens flotteste Shiba. Og der er stadig nye valpe på vej. Ham her, han kan godt gå hen og blive en mesterhund. Han har nogle af de rigtige ting, som sådan en flot hund skal have. Selvom kennelen har fostret en verdensmester, er opdrættet ikke nogen guldrandet forretning. Det er ren hobby. Det er ikke noget, du kan leve af i Danmark. Men vores mål er bare at få dækket de udgifter, man nu har. Altså foderudgifter, udstillingsudgifter. Og så kan det løbe rundt på den måde, så det er fint nok. Hylke er en by, hvor man står sammen, også om maden. Menuen på fredag bliver hakkebøf med bløde løg og rødbeder. Til 60 mennesker? Til 60 mennesker, ja. Og så får de kaffe bagefter. Hver anden måned samles høj og lav i forsamlingshuset, når foreningen Fællesgryden disker op med varm mad for en 20'er. Hylkerne skiftes til at lave maden, og næste gang er på fredag. 60 har meldt sig til. Rekorden besat til jul med 120 gæster. Jamen, det er da hyggeligt. Fordi man snakker med folk, man ser tit, og nogen, man ser sjældent, og vi får måske lige lavet nogle aftaler om nogle ting, og får den verdenssituationen og har det rart et par timer sammen. Det er da dejligt. Fællesspisningen har et højere formål end bare at blive mæt. Den holder sammen på landsbyen. Det hører til herude, at vi har det fællesskab, fordi det er det, der gør, at vi har lyst til at gøre nogle ting sammen. Og det er nødvendigt for, at sådan et samfund, det skal ikke bare blive et sted, hvor man sover, men også et sted, hvor man lever sit liv. Og livet i Hylke er spændende. Især fortidens liv, mener Anna Rasmussen. Hun har skrevet to lærte bøger om liv og levnet i Hylke i det 18. og 19. århundrede. Og hun føler sig nærmest i familie med de gamle hylker. Jamen det er sådan, når derhånden som tiden går, så nikker man og siger dags, altså der er en, man kender der. Det er bare et helt utroligt myldrende liv der, når man kommer ned i kilderne. Og selvom hun ikke har nogen universitetsuddannelse, blev hendes bøger godkendt som afhandlinger på Aarhus Universitet. Anna Rasmussen, husmor fra Hylke, blev den første dansker, som fik en akademisk titel, nemlig Ph.D., uden en forudgående uddannelse. Jeg blev simpelthen overrasket. Og det var helt tilfældigt, altså, at en historiker i Aarhus havde fået fat i den første af bøgerne, og så var det han sagde, at hvis jeg kunne skrive en mærke til, så ville han love mig den grej, og det kunne jeg altså ikke stå for. Har den betydet noget for dig, din grej? Intet. Intet. Jeg bruger aldrig titlen, og det er der heller ikke andre, der gør. Var det en stor oplevelse? Rimelig stor. Der er i hvert fald nogen, der har læst den, for afhandlingen om Hylke, den er blevet udgivet på et lokalt forlag og har solgt over 1.000 eksemplarer.